Hej. Vi er Super 16 holdet bag Midtvejsfilm Drengeliv. Jeg er filmens instruktør, og jeg hedder Emil. Og jeg hedder Jakob, og jeg er manuskriptforfatter. Og jeg hedder Simone, og jeg er producer. Ja. Filmen Drengeliv foregår i mixet mellem dokumentar og fiktion. Den handler om tre drenge i en vennegruppe nede i Næstved på 19 år. En af de her knejde her, han ønsker at blive i Næstved og have, hvad de har. Og modparten, han vil derudaf få fuld kraft frem, uden at se sig tilbage. Og det er den ramme, vores historie udspiller sig i. Ja, og da vi begyndte på det her, der kom Emil med den her historie om de her tre drenge, der sidder og kigger ud over den her røvsvig landevej i et busskur og sidder og drikker øller, og så bliver de ligesom grebet af sådan en vild energi, og så sparker de ryggen ud på det her busskur, så de kan sidde med ryggen til, eller ryggen til vejen, ansigtet ud mod den her mark, hvor den her smukke danske landskab, kronhjortelandskab. Og det synes jeg var en rigtig, rigtig fin fortælling om ungdomsliv, om både den her vilde energi og nostalgi mod det, som man kommer fra. Ja, og så skulle vi udvikle den her historie, og der fandt vi de her tre drenge i Næver, og brugte ligesom inspiration fra deres virkelige verden til den her historie, og brugte deres energier, og vi endte ud med den her historie. Og Emil, han har jo aldrig lavet fiktion før. Jakob, han har jo ikke lavet dokumentar. Og så var det jo et rigtig godt match at lave det i frid. For det er der, jeg er gået. Så enjoy. Nice. Er det sprit? Ja. Kommer til at svige lidt. Ja, det er dejligt. Mm. Mm. For helvede. Din pik, mand. Ja, det gør en masse jo. Oh god, hvad fuck er det for en fiskale det her, mand? Hvad for noget? Ja. Hvad snakker du om? Skal Nå ja, Don Carleone, mand. Hallo. Ja, det var sjovt, mand. Gode tider. Fuck, mand. Jeg er fandme blevet svedig nu. Så det er sygt. Det er nattelæring. Jeg slår mig lige herovre. Ja, mand. Vi skal også snart have aftalt noget. Gå og få med nogle idéer, ikke? Okay, hvad har du tænkt på? Ja. Jeg skulle tænke på penge til at være vildt fedt med den pive på enderarmen. Virkelig. Ja, helt sikkert, man. Det kunne jo også være fede. Nej. The fuck? Det er fucking løgn, det der, man. Mine forældre kommer hjem nu, man. Shit. Ja. For de der bukser på. Fuck, man. Nøjeren, det der. Der er ikke nogen. Close call.